Jeg tror, det er as good as it gets. Ja. Nej. Ellers så bliver det sådan noget... Den kan optage en halv time, og så smelter det, og siger, it's too hot. Så sover du med mig. Nice, du godt gad med. Men du skrev jo. Ja. Så selvfølgelig. Hvorfor skulle du ikke være? Det virkede bare. Så kan man købe bukser. Der er mega pænt, den væg der. Sådan en autentisk pizza. Solen tager 7 ud lige nu. Isbilen, let's go! Ja! Ej, vi fik et vink og alt muligt. Vi fik et vink og alt muligt. Så lige med en fucking moderne bil. Det ser fint nok ud. Altså, vi kan gå derned, men vi kan også gå derned. Og det er noget fedest. Og så mod havnen, skal vi ikke det? Fucking god forvejen. Lækker sig for. Så bare over the shoulder af dig. Okay. Nice, nice. Skal vi prøve at gå derop, Jules? Tag nogle billeder af højhuset derovre. Ja, det så bare lige lidt majestic ud. Man kan lige se toppen af den før. Måske den er god til et wide shot. Det lyder meget reasonable. Sådan var det også på 50 mm. Fiori. Bum. Jeg tror, blomster er på italiensk. Nu se, hvordan du kan se på den her. Vi kan komme helt over i noget dundt. Det ved jeg ikke. Måske det deroppe kan noget. Altså, hvis du står herude i skyggen. Og ikke får solen lige rigtig ind i kameraet. Jeg ved ikke, om det kan noget. I don't know. Fandme godt nok pære og lyst. Måske. Det ser fedt ud med lyset, når det rammer bilerne og sådan noget. Ja, det kunne være fedt. Rolling shutter. Vi kan lige prøve. Dude, der kom den Porsche der. Der kom den Porsche der, vi snakkede om. Der kom den jo. Så skal vi bare lige have den til at køre rigtig rådden. Hva? For alt muligt random. Vi var ude at tage snitgrej. Nu holder der jo lige snart Porsche. Lige prøve. Ja, vi prøver lige. Er det noget til at binde? Er det noget til at penge for? Wow. Det er bare sådan. Thank you. Jamen, han skulle lige holde ind og have vores nummer og køre en tur. Det er sjovt, når man kører ved siden af en anden bil. Nu kommer der fucking en anden en også. Sorry, men den bliver også nødt til lige at have. Og det er en 200 SX eller 240 SX eller sådan noget. De bliver så lige on the go på det. Tak. Jamen, god aften. Thank you for the compliment. Nice. Ja. No, fuck. Den blev lidt chok, den her. Godt nok, jeg brugt lidt. Jeg kører lige igennem, det ikke? Det ser ud til. Big ass shit. High contrast. Nu får det fra den anden side, når vi går forbi derovre også. Billeder af dig, der får billeder af skibet. Det var helt noget
knæ, lige lave squat. And with the bird. Good stuff. Jeg ved ikke, om det bliver fun. Ja, der kommer en ATV. Fucking ATV, bro. Vi er på fange nu. Mega blurry ass pics, tror jeg. De kommer. Måske endda horizontal. Det er suspect. Kan man overhovedet se det? Det er lille Philip. Ja, når det lige sat forbi hinanden. Bull eller husky. Jeg skal bare lige have de goalede den. Actually just the birds and the skies up there. Hvordan der? Det her det er nok det tætteste, vi kommer på noget Southern Europe looking. Vi har parasoller udenfor, og vi har Plaza Hotel, der ser lidt eksotisk ud. Bare lidt. Nå, sindssygt. Jeg gør det. Jeg skal have Siggy break. Up. Så og skriv der. Så. Ja. Eller på rummet eller hvad? Skal vi lige vise dem et lille trick? Og lave, hvad det hedder, panoramaer. Så bare lige klister 3 på højkant sammen. Inde i Lightroom bagefter, photo merge, og så panorama merge. Okay. På de 3 billeder, du har selected. Så højreklikker trykker photo merge. Hvor det er, eller hedder panorama merge. Så finder du bare selv ud af det. Så gør den lidt med telefon, ja. Okay. Så kan du så vælge højkant. Håb vi ser noget på vejen. Oj. Gotta be fast as fuck, boy. Oh, fuck yeah, man. Noget creamy. Okay, yeah. Bro. Okay. Bro. Det er nice. Jeg fik sådan helt close up. Ej, det er altså også dope. What the fuck? Fuck forbi. Ja. Lille gaden. Så skud der nedad. It's a little pretty. Vi kan også gå igennem og så gå i de der gamle gader, der er om bagved. Altså med de der små farvede huse. Shit. Shit er easy. Stream i hvert fald. I want you taking pictures up there. Skal jeg bare lige fikse det her kamera shit. Hang on a minute. That's all you're doing. Nice. Det er fedt, fordi jeg stod fra, så jeg kan Nå, du kan legit ikke se noget igennem. Jeg står bare og kigger ind i black. Jeg skal snart klippes igen, eller hvad? Og så uden mennesker lige. No people.
Og dernede af. Men det der, det er funny. That is a bit funny. Måske jeg fik en enkelt god. That is pretty neat. Actually pretty good. Nice. Looks very nice. Det er sådan nogle fucking ejendomsmæler-billeder der. Ja, yeah. Udsigten. Holy moly. Ellers så helt hernede. Oh yes. Thank you. Det bliver kørt ned af en kopper eller et eller andet. Okay, så er det fedt nok. Fucking Mo. All this shit. Men jeg er for tæt på. Goodbye.